Halløj, og velkommen til en ny Fortnite-video, hvor vi i dag spiller... Ja, spiller Fortnite. Vi laver lidt forskelligt. Vi leger lidt med de her paraplyer igen. Prøver at lave sådan lidt noget Skybase. Sådan til allersidst. Det fungerede ikke så godt, fordi det var lidt sent. Det blev ikke så meget gameplay, fordi... Bimse havde spillet rigtig meget med Fortnite inden, hvor de vist havde brugt 3 timer, og de har fundet en paraply én gang. Så uheldig var de åbenbart. Og så spillede jeg så lidt med dem. Så smuttede jeg lidt, for jeg fik lidt skidt. Og så joiner jeg igen, og så spiller vi lige lidt. Så det er sådan lidt meget random, men det var hyggeligt alligevel, og vi fik et par okay games, ikke verdens bedste, men vi fik et forsøg på en Skybase, hvis man kan kalde det ja, i hvert fald det var hyggeligt. Så det får jeg nogle clips af her. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, I må gerne bruge min kode her i itemshoppen. Der skal jeg lige huske at sige hashtag epicpartner og hashtag reklame og alt muligt, fordi det er åbenbart, det skal man nu. Og så vil jeg også gerne lige sige, at I meget gerne vil subscribe. Jeg har fået virkelig mange følgere i forhold til, hvad jeg plejer her på det sidste, for der er rigtig mange, der begynder at se mine videoer. Og tusind tak. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket. Om det er bare, fordi folk er meget mere hjemme, er det så mere tid. Men det er i hvert fald eksploderet, og jeg sætter kæmpe stor pris på det. Altså, det betyder så meget. Og hvis du ser mere regelmæssigt, og du ikke lige har subscribet, så vil det også betyde rigtig meget, hvis du lige trykker subscribe. Og liker videoen også. Det må du også meget gerne. Nu skal der være med at snakke mere. Lad os komme i gang. Det er simpelthen 3 timer skuffet optagelse, det der. Taki, er han vågen? Jeg ved det ikke. Han er vågen. Du bare ikke lige brudt ind, jo. Nå. Hvorfor er nettet så lort her? Kort, får nok også ud ved dig, Taki. Ja. Okay. Jeg troede faktisk, det var Discord. Men... Ja, jeg troede det også. Du er nok snit og lort. What? Jeg fandt ud af, at det var Fondok efter, han kom med en reaktion en halv time efter, jeg var død. Jeg kan godt høre sådan, du sagde, han er fuld liv, det er fuldstændig meget. Og så lidt efter, siger Fondok, der er et medkit! Ja, der er et medkit, what? Jeg var død, og jeg var ude i lobbyen, og jeg bare sådan, han er fuld liv og ligegyldigt. Der er et medkit! Der er et medkit, der er jeg! Der er allerede ude i lobbyen og rated op, altså. Men kan I høre mig nu? Ja. Yeah. Okay. Oh my god. Fondok, og se, der kommer et Fondok skin. Gør der det? Ja, det gør der. Skal jeg lige sende her. Prøv at se her. Det er et Fondok skin, det der. Send. Jeg vil også se. Ja. Den skal vi have. Det er mega cute, at man kan få de 4 farver. Ja. Og så er vi bare 4 ender, mand. Ja. Det er bare normalt nu, ikke? Det nu gider jeg ikke med det. Vi er kraftedvig med den lort. Hvad sidder I lavet? Only. Paraply only. Og tror du, der gik 3 timer, før vi fik det første game med en paraply i? Altså, vi fandt da vold mange i år. Ja, men det er også klart, når der er lige andre våben, jo. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Selvfølgelig se mit liv. Bimse på ild. Borg ind på Versingers. Watch, ingenting har ændret sig. Så det kan være, det går, at Fondok har en døgnet. Der kommer 10 sekunder. Han kommer lidt med. Fondok sidder og caller nu. Hallo? Hvad skal du være? Hvad? Så sad. Snakker jeg bare om, at du nok først vil komme om 20 sekunder anyway. Det er også lort, det her. Læg lige mærke til mit level, altså ja, det er on fire, ja. Jeg griner, hvis jeg finder et par fly først kist. Så hopper jeg ud for en rød. Hvad mangler jeg? Wait, dropper de i stacks af 3 nu? Det gør jeg det hele tiden gjort. Nej, i går dropper de i stacks af 2. Ah. Det er fordi du kommer til at bruge nogle af dem, sådan ved at trykke mellemrummet, når du tænker over det så. Nå, nej, det er kun på battlen af... Det der creative noget. Nå. Fuck, jeg har ikke nogen shotgun. Er det så kun min? Det her ligger. Nu løber jeg med at spray den. Er der ingen ved at skylde om, der er fuldt nok? En nok. Nok. Ej, det er en over en. Noget skjold, det er. Wow, den er på 99. Wow. For nok. Oh my god. Ja, det er det min sidste game. Mit net virker ikke. Og... Det var mest ikke første kist.
Det er ikke, hvad jeg... Altså, jeg ved ikke, hvad jeg svarer til. Nej! Du skal tage den med. Den er jo ny stadigvæk. Nu lader den ikke. Har du det godt, Fonda? Vil der er nogen herovre? Hvor var lige big shield, der kommer. Sager, jeg skal lige prøve noget her. Må jeg godt prøve at nakke dig med fall damage? Gør det. Ej, okay, så vil jeg vil have punter med op. Okay. Gjort, mate. Hvordan? 8 fall damage. Hvordan tog du 8 fall damage til det der? 8 fall damage. Når du fik ramt træet. Okay. Jamen, så vil du have det her big shield der? Åh, oh, nej. No. Aaaaaah! Her kommer folk! Nej! Det er big save! Ja, folk er en helikopter. Det der med, at man bare kan blive regnet op, når man er ledet sig. Så ikke skal være bange. Man skal bade. Når man ikke går til at være bange. Ah, ja. Det er med, man skal ikke være bange. Det kan bange for noget som helst, faktisk. Oh my god! Jeg har aldrig været bange, hvem så. Jeg finder dig aldrig, hvem så. Jeg har fundet dig. Jeg skadede 120 med en grå tag. Det er langt, jeg prøvede det. Jeg tror bare... Du kan prøve at restarte, så se om det bliver bedre. Og så jeg skal også redigere. Nå, okay. Har du prøvet noget for det, vi optager i dag? Jeg prøver. Hvad i det? Kunne du bruge til noget som helst? Jeg prøver. Det går, vi lige skal lave en ny party så. Det pusher mig altså. Hvor er du henne? Wait, der er en, der står over et overskud. Ja, det er decoys, mange af dem. Ja. Det er en del decoys. Nokket en. Nokket to. Luftangreb! Nåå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  Han prøver at redde den. Han er hvid. Han har ramt 30 hvid. Han er... ja, hello. Nice. Han er... Oh, ja, han er laser. Ja, ja, ja. Okay, der er en nede i garagen. En der anden. The fuck? Okay, den har jeg så ikke. Kender det, at man har ondt i højre testikel? Det har jeg lige nu. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg er pisse ondt i højre testikel. Det er kraft. Det må være testikelkraft, simpelthen. Jeg har fået corona i et testikel. Nej, okay. Det er ondt. Tusun. Hvorfor kan I se godt lide det her lortsted? Det er for... Men det er fordi, det... Snærer du om det? Meget godt. Ja. Ej, det var sjovere sidste sæson, hvor der var flere sniper, og man kunne sidde i kornet. Jeg har en her heavy sniper. To af dem har en heavy sniper. Hoppe ting der. Jeg blev også sniper. What? De rammer godt med sniper! Og så er tre mand, der bare spammer nede på ned os også. Hvad? Satan, er det for noget, det der? Hvad satan? Det er sådan en... Det, det ved jeg ikke. Noget kinesisk nytårs ting længe længe. I er ude til selfies, eller hvad? Ja. Han er mega cute, den der. Jeg hopper nu. Jeg nåede ikke hop. Jeg hopper i lobbyen. Kønnes game crash, ja. Jeg kalder den bare. Nej. Lige man har fart på. Ja, der er okay fart på. Vent med mig! Okay, jeg tager lige en omgang. Da. Det minder om det der døbe lame-spil, når der er, man bare sidder over på det. Ja, det er rigtigt. Og den er ikke så stor, når man glider. Nej. Den er meget sød. Og så tager hun lige hatten af. Jeg ved, hvorfor man ikke lander her. Bare fucking fæve ud over lige. Jeg er da gennem fæver, Vims. Fuck fæver. Jeg gider ikke det lort. Bum. Det smadrer ikke så meget. Oh. Ah, det er ikke fedt, når man skal op og tilbage. Den ene kommer bedre ind i midten. En ned. Godt nødt. Ja, jeg kommer til at se nød, ikke? Wait.
Hvor har han en god shotgun? Hvor er det en dårlig server det her, eller? Jeg synes, jeg har sådan noget... Jeg synes, jeg har noget delay. Jeg synes, det går sådan efter, jeg trykker på noget, så går det i hvert fald til kunden, inden der sker noget. Oh shit, der er sådan en helt færdig. Harpunet! Der er en mere her, herinde eller andet. Han er 1HP, han er virkelig 1HP, han dog. Ja, han har en dash. Okay, jeg lagger virkelig meget. Har jeg et eller andet åbent, jeg ikke skal åbent? Næ. What the fuck? Jeg har 140 penge, hvad fanden sker der? Det er Steam. Men jeg er ikke Steam åbent. Ej, det går godt, eller andet på Steam, kigger vi lige. Se min rum, min lillebror nettet eller hvad. Oh my god. Nå. Kan han have været download? Må han lige slå din lillebror. Jamen han downloader åbenbart ikke. Jeg har lige skrevet til ham. Du har allerede været inde. Jeg har skrevet til ham over Steam. Det er sgu da hurtigt. Det er bare Steam åben jo for helvede. Ja, jamen, jeg har det åben, men det tager, hvis jeg bare har Steam åben, det plejer sgu ikke gøre noget. Det er hele tiden. Det skal jo downloade et eller andet, før det... Prøv lige at genstarte Fortnite, som de hjælper efter. Det går nok ikke, man. Så skal du på Epic Games, den der down... Gamen, der er ved at miste penge og bare sidder og miner bitcoin direkte på din computer, uden at sige noget til dig. Det kan godt være. Hvad så, mate? Så gør det, så læser han. Han er lige af for helvede! Her, jeg har 4 HP. Knocked. Nice. Hvad f... ja. Vi ved, skulle han ikke være en del af. Yes. Kan man kaste dem oven på hinanden? Husch. Ja, men jeg nåede ikke lige at bruge så meget af det bål der. Okay, Mr. Paraply Gamer. Han lame! Det er min lame, det er jo. Hallo. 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 Wow, griefer. Skam it! Jeg fik ikke noget af det! What? Fordi jeg var i den mission. Jeg fik alt. Wow, okay mister, jeg har alle match i verden. Mister, jeg har fuld match samlet, det er sådan alt op. Oh wow. Green! Hoppe på! Jeg ved, man kan på en eller anden måde lave det der super launch med launchpad med dem her. Det kan godt. Kan vi få færdig, kan vi færdig kortet? Det var vi kan det. Oh my god, jeg kan ikke bygge med det her, det er forfærdeligt. Ah! Hvad laver du? Kønne! Jeg er død. Jamen, jeg er også død. Så... Kønne her. Tag sakke. Jeg kommer! Drenge, jeg kommer. Whee! Jeg var for delay. Oh my. Jeg skal lige have restartet min Fortnite. Grøn tag herovre. Og der ligger grøn pump herovre. What? Hvis du mangler noget at kønne. Hvad? Mangler du shotgun? Eller bedre? Ja. Yeah. Jeg fik lige en eller anden ting herover. Hvad fanden er det? For the... Okay, jeg vendte et teleskop til en gnom. Så han kunne kigge i det. Og så fik jeg en eller anden 1 ud af 5. Med at hjælpe nogle gnomer. What? Ja, det gav ikke nogen mening. Lige her, jeg ved ikke om I kan det også nu, hvor jeg har gjort det. Jeg forstår ikke, hvad det er gået på. Der var en gnom ved det teleskop der. Altså lige ved siden af det. Er der det ved dig også? Mhm. Så flyver den bare! Jeg har ingen idé om, hvad fanden det er for noget. Hvad foregår her, drenge? Easy! Der er flere her! Der er en herovre også. Jamen, jeg kaper det hus der. Det kan godt være. Jeg kan bare lige dig også. Kommer en helikopter. Whee! What the f... Der er flere her. Der er også en herovre. Der er sket. Han fik XP. Okay, 40.000 XP. Et halv level. Ja, okay. Det er kraftedet med level 112. Uha, call the police. Because Bimse is on fire. Det har en virkelig god zone. Det er sikkert ikke en, der hopper han. Nej, det kan godt være. Nej, det er nok, det er faktisk nok til i morgen en challenge. Ja. Nej! Dobbelt sniper, det var ikke engang meningen.
Det var meget heldigt. Jeg quickscopede, og jeg prøvede at ramme gulvet. Men jeg ramte så væggen, og så... Ja, jeg skød bare derover, så endte vi med at dobbelt snakke. Ja. Høj. Og det er en bot. Okay, what? Han læser mig. Could you please fuck off? Thank you. Jamen, så healer jeg bare lidt igen. Great, jeg vil skudde på. What the... Han laser mig. Hvordan er der? Nej, jeg blev masse af min væg, det er glemt. Han kom op på first mig. En af sidst på det, så er det, der bliver nødt. Ja, han nakkede somehow egentlig. Okay. Jeg håber, I er masse til at bygge, fordi jeg har... 100. Ja, det er lidt skuffet. Det er godt, når vi kommer til at mange 10 mats for at bygge ind i zonen, når du satte den ramt. Det bliver hukkerligt, det her. Oh! Hej, Bimse! Save me! Oh, nej! Okay, det fungerer, det fungerer. Det var det var et fint forsøg. Jeg havde tænkt, at du kunne se, at du ned. Ja, men jeg var bange for det. Åh, oh, en læste ikke løverst. Jeg er no-scope en, det var ikke meningen. Okay. En, der faldt ned. Det var ham, jeg er no-scope'et. Og hvad med? Er han noget godt? Det sker så tit, at jeg tror, jeg har en SMG, og så kommer til at no-scope med en heavy sniper. Det... Der ligger en par klyme her, og jeg fik også lige en. Ui. Okay. Jeg er klar på meni... Han er low, 1 HP. Hvor mange rockets er det, du har, mate? Han er low. Han RPG'ede mig i processen, men altså... Who cares? Boom. Han snipede mig igen det der, okay. Ej. Safe cool. Thank you very, very much. Så er det boksen herinde ved siden af. What? Kom lige hen ved siden af. Et vi har reddet lige Bimse. Der er en par bly. Oh ja ja ja. Hvor fanden gjorde han ikke noget, da vi... Nå, okay. Spændende. Ja, han kunne bare skulle sig i ryggen. Ja. Ja, jeg kommer, og det bliver rigtig godt, når alle sammen fæler. Hvad så, mate? Det er ham for før! Saved. Oh. Smæk ham! Der er ham, der skulle med Skype i snedet flere gange, altså. Nej, jeg glemte. Det var skuffet Skybase forsøg. Meget skuffet. Vi kom ja, meget lidt op.